Ja, så tror jeg, at jeg vil rykke den her. Så tager jeg bare lige hurtigt springeren her, du. Så er der bare så stark med, du. Ole, du får da ikke en bræk! Jamen, jeg får det jo aldrig lært. Ole, det skal du slet ikke tænke på. 1., 2. og 3. marts kan du komme i Kulturhus Syd og lære at spille mega godt skak. Og så kan du også være med til masser andre fede ting. Tak, du er sgu en flink ung mand. Godt, Ole. Vi ses.